I den her video vil jeg præsentere universet Zoo, og jeg vil give nogle bud på, hvordan man kan sætte nogle af øvelserne fra Zoo op. I den første øvelse, som I finder på side 6 i hæftet, der skal I forestille jer, at I netop er ankommet til Zoologisk Have, hvor I opdager, at alle dyrene simpelthen er sluppet fri af deres bur. Til den første øvelse i Zoo skal I bruge Zoo-terningen, lykkekort og håndbolde. Dyrepasseren, hun er lidt ked af det, og vi lover hende at hjælpe hende med at fange alle dyrene ind igen. Måden vi gør det på, det er ved simpelthen at drible, som dyrene vil gøre det, for at vise, at vi er venlige. Så til det kan I bruge enten en række lykkekort med nogle dyr på, eller også kan I bruge Zoo-terningen med forskellige dyr på. Så hvis jeg bruger lykkekortene for eksempel, så kan I bede en spiller om at vende et af lykkekortene. I dette tilfælde en flamingo. Hvis de har en idé til, hvordan en flamingo kan drible, så er de mere end velkomne til selv at finde på, hvordan de skal drible frem og tilbage. Og alternativt så er der inspiration til, hvordan forskellige dyr dribler i hæftet. Hvis ikke I vil bruge lykkekortene, så kan I også bruge Zoo-terningen, hvor der er forskellige dyr på. Så kan I bede en af spillerne om at slå med den, og den lander på, skal I drible sådan. Det kunne være på alle 4. Og hvis det havde været flamingoen, kunne det være, at den hopper på et ben, for eksempel. Og hvis det er for svært for spillerne, så kan I selvfølgelig justere alt afhængig af deres færdighedsniveau. I næste øvelse i Zoo er udviklingslegen på side 7. Og her skal I forestille jer, at vi skal gennemgå den menneskelige evolution fra, at vi var bittesmå fisk, til vi er de mennesker, vi er i dag. Til den næste øvelse i Zoo skal I bruge kegler. Øvelsen foregår ved, at I markerer et afgrænset område med nogle kegler, og det kan I justere størrelsen på, alt afhængig af, hvor mange spillere I er til dagens træning. Og så skal I få jeres spillere til at bevæge jer rundt inde i det her afgrænsede område. Så til at starte med det, kunne det for eksempel være, at vi bevæger os rundt som bittesmå fisk. Når vi så møder et andet dyr, så slår vi sten, saks, papir med det dyr, og vinderen udvikler sig til det næste udviklingsstadie. Og de her udviklingsstadier er noget, spillerne selv kan bestemme, hvad er. Men det kan også være, at I kan inspirere dem til, hvad det er. Det kunne for eksempel se sådan her ud. Sten, saks, papir, nu. Så vandt jeg og udvikler mig til næste stadie. Så hopper jeg rundt som en lille haletus. Og møder en ny spiller og slår sten, saks, papir. Og jeg vandt igen og får lov til at udvikle mig til næste udviklingsstadie. Så kan det være, jeg går rundt sådan her. Indtil jeg igen møder et andet dyr og slår sten, saks, papir igen. Sten, saks, papir nu. Og jeg vandt igen og udvikler mig endnu en gang til at gå rundt på tæer. Og sådan kan I altså fortsætte øvelsen, indtil at I er fuldt udviklet til mennesker. I næste øvelse i Zoo, som I finder på side 12 i hæftet, kan I bruge badmintonnet og håndbolde. Nu skal I forestille jer, at I går rundt i Zoologisk Have, og I ankommer til flamingoburet, hvor dyrepasseren står og fodrer de meget sultne flamingoer. Men der er altså rigtig mange flamingoer, og han er kun én person, så han har virkelig brug for hjælp. Så han spørger, om vi ikke har lyst til at hjælpe ham med at fodre flamingoerne. Selvfølgelig har vi det. Og måden vi gør det på, det er ved at enten studser maden under nettet over til flamingoen. Man kan også trille maden over til flamingoen, eller man kan kaste. Og her kan I altså udfordre jeres spillere på forskellige måder. I kan sige, at de skal gøre det længere væk fra, eller tættere på, hvis der er nogen, der har behov for det. For flamingoerne gælder det, at de selvfølgelig hopper på et ben. Men her kan I altså også udskifte med andre dyr, som bevæger sig på anderledes måder. Hvis I har lyst til mere inspiration til jeres træning, så se nogle af de andre videoer, og ellers hop ind i Lykkeleg-hæftet, hvor der er en masse flere øvelser.